Hej alle sammen! Inden den her video lige starter, så vil jeg huske at sige, at der dropper nyt Antisim merch. Åh oh, nej, reklamer! Der er den her Antisim College hoodie. Der er også Antisim Gun Tee, der er Antisim Kimberly Tee. Så der er også Antisim Vintage Tee, mand. Er han ikke færdig, eller hvad? Guys, jackstar.dk, gå ind og tjek dem alle sammen ud. Link nede i bio. Åh, oh, fucking endelig, han er færdig! Nyd videoen. Ja, hvordan kan jeg det, når du smider så meget reklame i hovedet på mig? Der samtidig minder om, hvor fattig jeg er. Nå, men Jax, kan du forklare, hvor du er lige nu? Jeg står lige nu inde på en natklub. Nå, for satan. Jeg troede, du var inde på en børnehave. Jeg kunne godt se, at lille Timmy drikke sådan en flaske der. Ingen problem. Men hvad har du tænkt dig, vi skal lave inde på den her natklub? Jeg har tænkt mig, at vi siger lidt rundt på den klub her. Jeg vil ønske, at jeg kunne fokusere på det, du gerne vil vise frem. Men jeg kan ikke fokusere på grund af det fucking lys. Og Jax, når du nu så gerne vil vise din natklub frem, så lad venligst være med at pille bussemand og sprede det ud på ting. Hej alle sammen og velkommen til min natklub. Her er et stykke corona. Er der ellers nogle fede ting her i natklubben, du gerne vil vise frem, Jax? Hernede, der kommer røg ud. Åh, fedt røg! Sidste gang jeg var til en fest med røg, det var i 6. klasse, hvor mine venner bare var sådan: er det ikke snart din tur til at hænge på Christian? Undskyld mig da. Men af hensyn til røg i en natklub, prøv lige at overveje, hvis det var Hitler, der styrte det. Ej, vi er alle sammen gasset. Ellers andet, vi skal se Jax. Og så er der også en kæmpe baskasse. Jeg så engang en sove op af sådan en bas der, mens den var tændt. Det rørte ham slet ikke, at bassen den kørte. Jeg havde forventet, at det havde gået sådan her. For helvede, der røg knap nu. Ej, den gik i stykker. Men den hænger stadigvæk. Magi. What? Nå, tilbage til videoen. Lidt længere op en gang. Ja, selvfølgelig Jax. Pas dog lige på trapperne. Jeg har nemlig godt set det i nogle mongoler deroppe i Aalborg, når det kommer til trapper. Nå, da vi skal bag et forhæng nu. Uff, det må være stort det her. Men vent lige. Det skulle da et badeforhæng. Hvad gemmer du bag et badeforhæng i en natklub? Din PC? Hvad fuck? Nå Jax, er der noget du gerne vil sige, inden vi slutter af? Jeg er om et par timer live ind på Twitch TV, vi skal også have Jax Style. Åh nej, ikke igen. Der er som sagt også droppet nyt Antisimp i dag kl. 12, hvor den her video udkommer. Så sørg nu også for at så forhandle lidt af det. Fordi det er også limited edition. Jeg kan godt lide, at han går i stå og ikke helt ved, hvad han skal sige. Fordi det er også limited edition. Fordi jeg vil tjene penge? Nej, det må jeg ikke sige. Der er ikke så mange af dem. Nå, det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen, og I må endelig smide en like, hvis I gerne vil have flere episoder af det her. Husk, at I også kan følge mig på Facebook og Instagram, der står angivet her i outroen og i beskrivelsen, hvis I gerne vil følge med op på, hvad jeg laver i mit liv. Ellers er der igen end at sige tusind tak denne gang, og så ses vi selvfølgelig i den næste video. Jeg kan stadig ikke fatte, at jeg har ødelagt den der knapnål, og min væg stadigvæk hænger.